Når du nu kører med din lastbil, så prøv så vidt muligt at holde en jævn fart på bilen. De store udsving frem og tilbage, op og ned i hastighed, det koster brændstof. Hver gang du bremser, så sætter du en masse energi til. Så det er vigtigt, at du prøver at holde en konstant jævn fart på bilen, og prøv så at kigge på omdrejningerne. Læg mærke til, at den nye Euro 2-motor, vi kører med her, kan køre med et væsentligt lavere omdrejningstal, end vi er vant til tidligere. Det gør faktisk lidt ondt i ørerne, men det må man altså vende sig til. Når du så kører med din lastbil og har måske både 10 og 15 og 20 tons på, så har du oparbejdet en masse bevægelsesenergi ved din acceleration. Og den kan du rulle gratis på ved simpelthen at slippe gaspedalen. Der sker nemlig simpelthen det, så korter den brændstoffet af, og bilen løber simpelthen på bevægelsesenergien frem efter hele tiden, og det koster ikke en krone. Der er sådan en slags cut-off-ventil, der lukker brændstoffet. Brug det, når du kører derude, så kan du spare brændstof. Når du så ellers kører derude, så prøv at tjekke op, hvad er mit maksimale drejningsmoment og ved hvilke omdrejninger. Omdrejningstælleren her, den viser noget, der umiddelbart ser fuldstændig vanvittigt ud. Men det er sådan, at Scaniaen her, den leverer næsten 80% af sit maksimale drejningsmoment ved de lave omdrejninger her. Og det skal man altså ikke være bange for. Når du så sætter i gang, så kan man jo skifte gear på mange måder. Nu viser jeg først det rigtige gearskifte, og prøv at lægge mærke til, hvor få træk der er i gearvælgeren. Mere skal der faktisk ikke til for at få bilen op i marchfart. Og den her, den bliver simpelthen kørt i 4, 5 og 7, og så går der næsten ingen tid, så er vi oppe i marchfart omkring 50-60 km/t, og lige i 8'eren med, så kører vi 60. Man kan også gøre, som de fleste af os har gjort tidligere. Vi tager lige 3. gear, og det er der, hvor den lyder rigtigt. Og så tager vi 4. gear med, så lyder den også rigtigt. Og så skifter vi i højgearkassen, og så går over i 5. gear. Nu har vi godt træk i bilen, og det lyder også rigtigt. Vi tager lige 6'eren med også. Og accelerationen, den er der, og den lyder godt. Og vi skal have 7. gear med også. Og på et tidspunkt når vi vel 8. gear. Og han har også købt en 16-trins gearkasse, og der er betalt for alle gearne, så skal de naturligvis også bruges. Prøv så at kigge på omdrejningerne nu. Vi har typisk en uvane med at køre op omkring de der 18-2000 omdrejninger, for det er vi vant til. Og det lyder også godt, og at man føler, at den trækker rigtigt, men det koster altså bare noget ekstra brændstof. Omdrejninger koster brændstof. Og det er væsentligt, at man ligesom udnytter sin bil optimalt, og den behøver faktisk ikke at komme helt derop. Når du nu kører derude, så prøv at være lidt opmærksom på det grønne lys. Mange gange så har vi den uvane med, at vi jager det grønne lys. Det er måske ikke så god en idé. Tværtimod, når den nu er rød, så bliver den jo som regel grøn lige efter. Og det giver så muligheden for, at man kan justere sin hastighed efter, så man stort set kommer til at rulle hele tiden. Vendetiden på nogle lyssignaler i Slagelse omegn er ca. 25 sekunder, og det kan man begynde at arbejde med. Hvis man kender ruten, og det gør de fleste af os, hvor vi kører i dagligdagen, så kan man arbejde med de lyssignaler. Så hele kunsten, den ligger jo i at holde bilen rullende hele tiden. Hver eneste acceleration koster ekstra brændstof, og prøv at lægge mærke til her, Scaniaen kan køre 1000 omdrejninger på 60 km/t. Kan man holde den rullende der, jamen så vedligeholder man bare den startenergi, man har puttet i den, det vil sige masser af bevægelsesenergi.
Startproceduren, den er også vigtig. Vi skal jo vælge gear efter den belæsning, vi har på, og der kan man mange gange spare nogle gearskift. Prøv at lægge mærke til, at her starter jeg den i 4. gear, går over i 5'eren og trækker afsted der, og så springer jeg direkte over i 7. gear. Den har masser af accelerationskræfter, og bilen her, den er faktisk læsset med omkring 18 tons, så den kan såmænd godt trække igennem. Og så prøv at se på omdrejningstælleren. Den får lov at accelerere op til toppen af det grønne felt, og ikke mere. Og selv med de voldsomme gearvalg, jeg laver, så trækker den altså i det grønne felt, fordi spektret det passer. Og prøv at lægge mærke til accelerationen nu. Se speedometeret derovre, den pisker afsted, og vi er nede ved 1000 omdrejninger og har den acceleration. Og så er vi så vendt op i marsfart, 8'eren kommer ind, og så er vi kørende. Når du nu kører med din lastbil, så prøv så vidt muligt at holde en jævn fart på bilen. De store udsving frem og tilbage, op og ned i hastighed, det koster brændstof. Hver gang du bremser, så sætter du en masse energi til. Så det er vigtigt, at du prøver at holde en konstant jævn fart på bilen, og prøv så at kigge på omdrejningerne. Læg mærke til, at den nye Euro 2-motor, vi kører med her, kan køre med et væsentligt lavere omdrejningstal, end vi er vant til tidligere. Det gør faktisk lidt ondt i ørerne. Ja, det må man altså vende sig til. Når du så kører med din lastbil og har måske både 10 og 15 og 20 tons på, så har du oparbejdet en masse bevægelsesenergi ved din acceleration. Og den kan du rulle gratis på ved simpelthen at slippe gaspedalen. Der sker nemlig simpelthen det, så korter den brændstoffet af, og bilen løber simpelthen på bevægelsesenergien frem efter hele tiden, og det koster ikke en krone. Der er sådan en slags cut-off-ventil, der lukker brændstoffet. Brug det, når du kører derude, så kan du spare brændstof. Når du så ellers kører derude, så prøv at tjekke op, hvad er mit maksimale drejningsmoment og ved hvilke omdrejninger. Omdrejningstælleren her, den viser noget, der umiddelbart ser fuldstændig vanvittigt ud. Men det er sådan, at Scaniaen her, den leverer næsten 80% af sit maksimale drejningsmoment ved de lave omdrejninger her. Og det skal man altså ikke være bange for. Når du så sætter i gang, så kan man jo skifte gear på mange måder. Nu viser jeg først det rigtige gearskifte, og prøv at lægge mærke til, hvor få træk der er i gearvælgeren. Mere skal der faktisk ikke til for at få bilen op i marsfart. Og den her, den bliver simpelthen kørt i 4, 5 og 7, og så går der næsten ingen tid. Så er vi oppe i marsfart omkring 50-60 km/t, og lige i 8'eren med, så kører vi 60. Man kan også gøre, som de fleste af os har gjort tidligere. Vi tager lige 3. gear, og det er der, hvor den lyder rigtigt. Og så tager vi 4. gear med, så lyder den også rigtigt. Og så skifter vi i højgearkassen, og så går over i 5. gear. Nu har vi godt træk i bilen, og det lyder også rigtigt. Vi tager lige 6'eren med også. Og accelerationen, den er der, og den lyder godt. Og vi skal have 7. gear med også. Og ja, på et tidspunkt når vi vel 8. gear. Og han har også købt en 16-trins gearkasse, og der er betalt for alle gearne, så skal de naturligvis også bruges. Prøv så at kigge på omdrejningerne nu. Vi har typisk en uvane med at køre op omkring de der 18-2000 omdrejninger, for det er vi vant til. Og det lyder også godt, og at man føler, at den trækker rigtigt, men det koster altså bare noget ekstra brændstof. Omdrejninger koster brændstof,
Og det er væsentligt, at man ligesom udnytter sin bil optimalt, og den behøver faktisk ikke at komme helt derop. Når du nu kører derude, så prøv at være lidt opmærksom på det grønne lys. Mange gange så har vi den uvane med, at vi jager det grønne lys. Det er måske ikke så god en idé. Tværtimod, når den nu er rød, så bliver den jo som regel grøn lige efter. Og det giver så muligheden for, at man kan justere sin hastighed efter, så man stort set kommer til at rulle hele tiden. Vendetiden på nogle lyssignaler i Slagelse omegn er ca. 25 sekunder, og det kan man begynde at arbejde med. Hvis man kender ruten, og det gør de fleste af os, hvor vi kører i dagligdagen, så kan man arbejde med de lyssignaler. Så hele kunsten, den ligger jo i at holde bilen rullende hele tiden. Hver eneste acceleration koster ekstra brændstof, og prøv at lægge mærke til her, Scaniaen kan køre 1000 omdrejninger på 60 km i timen. Kan man holde den rullende der, jamen så vedligeholder man bare den startenergi, man har puttet i den, det vil sige masser af bevægelsesenergi. Startproceduren, den er også vigtig. Vi skal jo vælge gear efter den belæsning, vi har på, og der kan man mange gange spare nogle gearskift. Prøv at lægge mærke til, at her starter jeg den i 4. gear, går over i 5'eren og trækker afsted der, og så springer jeg direkte over i 7. gear. Den har masser af accelerationskræfter, og bilen her, den er faktisk læsset med omkring 18 tons, så den kan såmænd godt trække igennem. Og så prøv at se på omdrejningstælleren. Den får lov at accelerere op til toppen af det grønne felt, og ikke mere. Og selv med de voldsomme gearvalg, jeg laver, så trækker den altså i det grønne felt, fordi spektret det passer. Og prøv at lægge mærke til accelerationen nu. Se speedometeret derovre, den pisker afsted, og vi er nede ved 1000 omdrejninger og har den acceleration. Så er vi så vendt op i marsfart, 8'eren kommer ind, og så er vi kørende.